Lige på træneruddannelsen. Det er helt lige efter bogen, du. Der er i feltet. Daniel Olsens indlæg ind mod Vatsatsa. Godt indlæg. Mate Vatsatsa til 1-0 for AGF. Klasse indlæg af Daniel Olsen ind i panden på topscoreren fra Fadensvang. Georgiske Mate Vatsatsa. Fantastisk indlæg. Daniel Olsen, som vi kender ham, når han er bedst. Helt suveræt indlæg. Og en mand, der er vant til at score, har gjort det i den her sæson. Ja. Og finder lige præcis den plads. Det er forrygende godt lavet af dem. Prøv at se her. Daniel Olsen her. Vinder. Super indlæg. Og der var Sasse. Det er så fantastisk godt lavet. Hvordan han kommer op. Nattestad er nødt til at gå baglæns. Ja, og så får de ham ikke trykket nok. Suverænt godt her det ind. Det er, at han kommer op mellem to store forsvarsspillere. Men at han får den kraft på hovedstødet. Forrygende godt lavet. Rigtig farlig. Score. Dygtig til at score. En dårlig aflevering af Retor, Jeppe Kær. Han har Aabæk med. Aabæk slider sig igennem. Kim Aabæk afgør det for AGF. Der er kæmpe fejl af Horsens. Kæmpe fejl. Og den vilde målform, som Kim Aabæk er inde i, bare fortsætter. To mål i midtugen mod Hobro. Og nu kvitterer han med en afgørelse på Casa Arena. Det her sindssygt, det er rigtig, rigtig godt lavet. Får den bare fra sit stærke venstre ben over til højre ben, iskoldt, inderside, inder. Det er så cool lave, men den der fejl, Retor, kæmpe fejl. Og der er Jeppe Kær jo ikke offside. Og det der Aabæk er lidt heldig med at få den med, men prøv lige at se det der. Da han så først har fået den med, skal vi prøve at se her, om han egentlig rammer den med hånden, det ved jeg ikke. Der, nej. Bum! I øjeblik, han lige trækker den over til venstre benet. Målmanden Jakob Busk er jo ligesom først positionerer sig. Ja, han er jo mere afslappet end en finsk saunabader, da han bader igennem Horsens forsvaret. Han er... forsøger sig med nyt indlæg. Bjerregaard og Mel, og der er straffespark til AC Horsens. Ja. Han trykker ham. En sidste mulighed for hjemmeholdet til at få tvunget point ud af den her kamp, til at få muligheden for det. Han har spillet rigtig, rigtig godt, Alexander Juel Andersen, men... her, der har han taget armen lige lovlig meget hvilende på Bjerregaard. I hvert fald vurderet sådan. Og det er altså Horsens topscorer for sæsonen, Troels Kløve, der står over for muligheden for at score mål nummer 5 i Nordic Bet Ligaen i den her sæson. Steffen Rasmussen kan med en redning afskære Horsens fra enhver mulighed for at komme tilbage i det her opgør. Nu får sat gang i det straffespark. Ja, det er jo ikke til gavn for Troels Kløve, at det står og diskuterer 2,5 cm, om Dallen Christensen er indenfor eller ej. Vi får dog sparket, altså. Så blev han færdig med det. Han kommer Dagbjerg. Troels Kløve. Bliver reddet. Opfølgning af Mel. Den bliver ikke reddet. Det går i kassen. Jeppe Mel på opfølgning efter et skidt spark fra Troels Kløve. Og pludselig har Horsens muligheden for at få point. Ellers en glimrende redning af Steffen Rasmussen. Ja. Han har læst den rigtige side. Men det er ikke okay, at fordi Daniel Christensen står en halv centimeter fra stregen, eller 2,5 cm, at det skal koste koncentration for Horsen. Det kan aldrig være til fordel for dem. Men retfærdigheden sker fyldes alligevel.